Forestil jer at tage på fisketur med en helt almindelig fiskestang, og så komme hjem med det, der svarer til en halv krokodil, kan man vel godt kalde den her gedde, der ligger her. Det var faktisk, hvad to unge fynboere oplevede i torsdags, da I fangede den her monstergedde på, hvad, 17,2 kilo. Ja. Velkommen til jer, Morten og Anders. Tak. Det er sådan, Anders, du ringer til Morten. Ja. Ikke? Og så siger du her i torsdags, vil du ikke med ud på en lille aftenfisketur? I nok. Jeg ringer til Morten og spørger, hvad er Morten? Skal vi tage ned og fange på gedderne en times tid? Jo, Morten tager lige tøj på og kører hjem og henter mig, så kører vi ned til søen. Så når vi kommer til søen, så kommer ham, der ejer søen, og siger, Anders, prøv lige kom her. Går hen til ham. Siger han, jeg har lige sat ind og ud, fordi der skal jagte søen nu her en af dagene. Nå, siger jeg så. Men lige nede foran, der står en gammel gedde, så bliver kaldt Gammel Rasmus med kuldtænder og mus på ryggen. Så siger han, prøv bare at gå ned og se, om vi kan fange den. Og hvad tænkte de der, tænkte, ja, det kan godt med dig. Det kan godt med dig, men men ikke desto mindre er, det jo det, der sker. Hvornår begynder I at mærke, at der er en meget mere end en almindelig kubi på bedring? Det gør det ved tredje kast, jo, vi tager, eller jeg tager. Så siger det bang, og vi kunne mærke på stangen, at den bare bøjt, og vi ser ikke fisken. Vi kunne bare se, hvad andet vivlede op, og den tog bare lin, og den blev ved med at tage lin. Og så røg den over det inderhul i mosen, hvor der er træer, og så skulle vi op i en båd. For det kunne godt se, at det gjorde galt. Så hopper I simpelthen op i en båd? Hopper op i en båd, der er fyldt med vand. Med skruer det hele på. Det kunne have gået helt galt for jer, jo. Morten, han stiller sig op i enden, hvor der ikke er vand, og jeg står og skovler vand ud, mens den bare trækker båden ned i den anden ende af søen. Men jeg får faktisk stort set skovlet alt vandet ud, og så kan Morten stille sig ned i bunden af båden. Så giver han mig stangen, og så Morten tager hænderne ned under, og så får den op. Og så får den op. Rødt den fisk så nu? Nej. Det er bare fordi den er frossen. Den er desværre død. Det synes jeg ikke er sjovt, hvis den ikke er død. Ej, okay. Jeg troede, den skulle udstoppes, men det skulle den også. Men det er den, der er tydeligvis ikke blevet endnu. Nå, nej. Undskyld, at jeg blev lige reddet ud af det, fordi hvis den der pludselig vågner op og bider, så er det ikke så sjovt. Nej. Nå, jeg skulle nemlig lige til at sige, og det er meget sjovt, jeg skulle lige til at sige, at du egentlig var det meningen, du skulle tage den op med hænderne, men det turde du ikke, og så skulle jeg til at ligesom tænke, det var dig, okay. Ja, det var så lige meget, om det er dig eller dig, for jeg tænkte, hvorfor turde du ikke det, og så er jeg ved at få et chok bare på din højre. Altså. Jeg siger til Anders, at han skal tage den, når han kommer ind til båden. Så siger Anders, nej, jeg skal ikke røre sådan en krokodille, når han kommer ind. Han turde ikke at tage den. Så siger jeg, så går lige op i spidsen af båden, og så får du lige stangen, og så tager du bare lige stangen over til mig. Og så tager jeg lige fat i halen og rundt om maven og løfter den op i båden. Rimelig sagt. Efter 20 minutter. 20 minutters kamp. Efter 20 minutters kamp. Hvad gør man så? Altså, hvad sker der inde i må være fuldstændig? Ja. Vi larmte så meget, at naboerne de kunne høre plasket og det hele fra geden, så de kom ned og kiggede, og de var helt vildt og tog billeder. Lige pludselig var der rigtig, rigtig mange mennesker fra Blade og alt muligt, der kom ned og filmede os og sådan. Fantastisk. Ja. Og det er jo faktisk noget af en rekord, ikke? Det er Danmarks længste gede indtil videre. Fantastisk. Så er der faktisk mange, der måske siger, hvorfor sætter I den ikke ud igen? Det er måske det, som mange vil gøre. Hvorfor gør I? Har I ikke gjort det? Ja, det er på grund af ham, der har mosen. Han er jæger, og han sætter ællinger ud. Og sådan en rovfisk der, den spiser alt på sin vej. Og det er han træt af. Han er træt af foran. Så han var egentlig glad for, at Gamle Rasmus blev... Ja, men det er vi så ikke. Det er synd, at sådan en fisk skal dø. Ja. Men det var betingelsen. Det var betingelsen. Og prøv at høre, den er jo flot, og jeg synes, I skal se at få den udstoppet, så den ikke rører sig mere herinde. Ja, absolut. Tag den gerne med hjem igen, og tusind gange tillykke med det. Det tager flot klaret. Nå, vi skal se, om de kan slå.